Woo! Mandag, de er så også lidt rough, men det er okay. Chinese language course beginner level 1. Det var lækkert. Men min stol, den fucking knækkede under mig. Det må jeg bare sige. Very tired. Oh, she's so cute and lovely. Intro workout time. Good morning. Jeg ved ikke, hvilken dato det er i dag. Jeg tror, det er den 8. september. Det er mandag i dag, og jeg er ved at gøre mig klar til at tage i skole. Jeg har lagt makeup. I look very tired. I look very tired. Jeg har lagt makeup. Jeg mangler at få tøj på og lige få min flætning ud. Jeg laver breakfast. Æggeskal. Right. For breakfast, we're having 3 eggs og en krydderbolle. Og jeg vil bare gerne tage med i nogle dage, så I kan se what life is. Nu når det har ændret sig en lille smule med studie. Og så skal jeg også til dans. Jeg begynder til dans om mandagen. Hvor længe det var ved, det ved jeg ikke, but we'll see. Så det er jo også lidt nyt. Jeg postede faktisk en story af det dansede forleden dag. Det var sådan lidt anyways. Og så skal jeg også træne i dag, jeg svarer på check-ins. Mandag, det er en fucking lang dag, så that's great. Tirsdag er lidt bedre. Men det tager jeg med alligevel. Jeg skal lige have salt på min æg. Det sidder og spiser ved mit spisebord, mens at jeg ser Sex and the City, hvilket jeg lige har startet på. By the way, Love Island, oh my god. Efter min mening, så giver de den godt nok gas i filmeriet. Det må jeg bare sige. Der er nogen, der kan. Jeg skal gå om et kvarter, og jeg har spist eller taget tøj på, så vi ses snart afsted. Kan man overhovedet se det? I'm wearing a dress. And boots. Alright, we are on the move. Klokken er 7:22, og mit tog går 7:34 fra Vejle station. I really wish I was kidding, men jeg har altså halvdelen af min morgenmad liggende i min taske, fordi det tog mig lige lidt ekstra tid, fordi jeg åbenbart også skulle filme her til morgen. Jeg kan åbenbart ikke finde noget multitask på den måde, så det spiser jeg lige på toget, men det er også okay, fordi jeg har en halv time på toget. Den plejer jeg dog at bruge på at tømme min WhatsApp-indbakke, og det har jeg stadig tænkt mig at gøre. Eller sådan, jeg svarer ikke på check-ins i toget om morgenen, men jeg svarer på sådan alle resterende spørgsmål, der skulle være, eller korrespondancer. Nå, men let's go. Alright, jeg er faktisk kommet sygt meget for sent, fordi toget, det var forsinket. Og sådan, vi får taget fra her, så enten så var man der ikke, eller så kommer man for sent. Så nu er jeg kommet for sent, så det er sådan lidt, oh well. Skal opskale, eller? Hi! I'm filming a vlog today. Er du ikke stolt? Jo. Alright, we made it home. Sorry. Jeg blev hentet ved stationen. Then we had a walk home og hentede en kæmpe pakke fra MM Sports, så vil jeg vise, hvad der er i. Er du klar? Ja. Okay, also here. We have protein bars. Banana chocolate. Doesn't that sound amazing? Okay, jeg kan godt lide, at jeg har været lidt på en kick, hvor jeg har sagt sådan til alle sådan, jeg spiser ikke proteinbar og drikker energidrik og sådan noget. But now I do, jeg bruger bare stadig ikke sødmiddel. Jeg ved ikke, hvem blev sagt. Kameraet dig. Alright. And another one of protein bars. Deep Sleep. Omega 3. Så basically bare er jeg i gang med at vise jer restocking af de supplements, jeg tager i løbet af en dag. Vitamin D3 plus K2. Magnesium. Så har vi EAA. Sour Strawberry Candy Edition. Lovely. Chocolate Cake Whey. Her har vi en hel kasse energidrik for The School. Og dem har jeg smagt før. Det smager ret godt. Så det var mit lille haul for this month. Great. Alt rabatkode kampagne det fisk, det står lige hernede. Og husk at bruge den, hvis det er, at I skal købe noget derfra. Generelt, når kampagnen den er udløbet, så vil min rabatkode bare altid være BRANG10, but you guys know that by now, så husk at bruge den, hvis I bestiller derfra. Og senere, så kan I lige komme med en lille taste test på de her proteinbar, dem er jeg faktisk mega nysgerrig på at prøve. That was it. Hello loves. Jeg har ikke lige fået filmet, men jeg er virkelig træt i dag. Jeg er virkelig træt. Jeg skal lige have svaret på nogle beskeder. Jeg har svaret på check-ins, og nu skal jeg lige have besvaret beskeder. Og så skal jeg ned og træne ben. Jeg ved godt, det er sådan lidt kritisk at træne ben, samtidig som man skal danse, men jeg synes bare, at det passer allerbedst med resten af min uge. Det er i hvert fald det, der skal ske nu, og jeg tænker måske at filme et par videoer, når jeg skal ned og træne. Alright, we got dressed-ish. Helt sort outfit. Jeg begyndte at elske sådan sorte træningsoutfits igen. Jeg havde lige den der cute girly vibe kind of thing i en lille periode. Nu er vi tilbage til black, I'm so sorry. Men rigtig helt, hvad jeg skal stille jer for at være helt ærlig. It's intro workout time. Vi har intet ændret til min intro workout overhovedet. Så 20 gram EAA. Jo, jeg tror ikke, jeg putter carbs i dag. Det tror jeg ikke, jeg gør. Fordi jeg vil gerne have ekstra stor portion gram ris, lige inden jeg skal danse. Jeg skal lige finde skruebånd. Den er der. 20 gram EAA. Essentielle aminosyre. Sådan der. Jeg kan faktisk godt lide den. Jeg kan godt lide den her sour strawberry. Og så har vi noget glutamin. Vi har 5 gram. Sorry, I kan overhovedet ikke se min shaker. You're not really missing out on anything, I promise. 6-7-ish gram kreatin. Nogle gange lidt mere, hvis jeg kan tage det på hviledag, hvilket jeg sådan set aldrig gør. 5 gram elektrolytter. På dage som dem her, hvor jeg ved, at jeg skal svede rigtig meget senere, så putter jeg altså også lige lidt ekstra salt i. Jeg ved godt, det er lidt ulækkert, men man kan altså ikke smage det, når der er EAA'en og elektrolytterne smager noget. Så der kommer lige 3 drej salt i her. 4. Så. And then we shake. And now we're ready for legs.
Hello loves. Det er lige faktisk ret mange timer senere, men I så lige et par clips fra min træning. Og jeg trænede ben. Altså I så kun nogle highlights, men jeg havde en fuld bentræning. Og så var jeg hjemme, og så spiste jeg lige en stor portion aftensmad. Jeg laver altid sådan en dobbelt portion af ris de dage, hvor jeg har trænet og skal til dans. Og nu skal jeg til dans, og jeg glæder mig. Det starter først kl. 9, så jeg skal også køre nu, fordi ellers kommer jeg for sent. Klokken er 8.24 eller 20.24, og jeg skal til dans i Kolding på Ellingham Dance Team, der har gået. Jeg har fået gjort alle mine ting, og jeg glæder mig rigtig meget. Fuck, jeg er træt. Fuck, jeg er træt. Mandag, de er så lidt rough, men det er okay. Det er okay. Let's go. Hello. Alright, we made it back from dance. Vi lavede faktisk en rigtig svær dans i dag, så jeg fik ikke noget footage. Men it's time for a taste test on the banana chocolate protein bar, som jeg tror er smeltet ind i dansesalen. Det var da lækkert. I kan ikke se en skid. Jeg smager en banana chocolate protein bar. Og jeg føler aldrig rigtigt, at det er et miss. Så that's wonderful. Men klokken er 7:10. Jeg skal op om mindre end 8 timer, så jeg skal virkelig hjem i bad. See you. Godmorgen. And we made it through the day. Hvad har vi haft i dag? 2 timers Excel-kursus. Det var røvsygt. Jeg føler ikke, at jeg lærte en skid. Og så resten af dagen stod på erhvervsret. Det var meget grineren. Men det har været en lang dag, og jeg er mega træt, fordi jeg kom så sent i seng i går. Oh my god. Hello loves, og welcome to day 2. Jeg har overhovedet ikke rigtig sådan snakket til kameraet i dag. Men ja, det er det day 2 af den her vlog, eller tirsdag. Day 2 i ugen. Woo! Jeg er kommet hjem fra skole, og så tog jeg på det samme Lulu ud og gå en tur, så det har vi lige været. Og så nu her, så skal han også spise, fordi jeg er så sulten, og så skal jeg træne med en af mine kammerater, det glæder mig til. I kan lige se Le Fit Today. Hvis der er noget, jeg ikke lige er sådan helt sådan omkring, så er det tøj. Så for mig så er det tit sådan hit og miss, føler jeg lidt. Men I kan se på i dag i hvert fald. There's a lot of mess in the background. Jeg har alle de der ting fra i går stående derovre. Anywho, jeg har en nederdel på bælte, sort bælte. Jeg ville gerne have haft det på, hvor der var sådan guldrem, men det har jeg ikke. Sort t-shirt, som jeg har brugt siden jeg var sådan, jeg tror jeg har haft den i 6 år eller sådan noget. Halsteklæde fra magasinet Du Nord. Og så, altså jeg ved ikke engang, hvorfor jeg filmer det nu. Jeg er pissetræt. Jeg er helt basket. Og så har jeg støvler på. Kan man se det? Sådan noget på i går. What a great time. What a great time. Jeg var ved at miste toget i morges, og I ved sådan, når man har sådan nogle nederdel på, så kan man ikke rigtig bevæge sig. Så det var sådan synes mig hele vejen. Lige sådan hele vejen. Men ja, som sagt, så har vi haft Excel-oplæg i dag. Det føler jeg ikke rigtig, jeg har lært noget af. Det følte jeg allerede, at jeg havde lært i folkeskolen. Og så havde vi resten af dagen erhvervsøkonomi. Vi har fri stort set hver dag klokken 2. Det er sådan det mest basis. Og så meget sjældent tidligere, meget sjældent efter, meget sjældent har vi fri. Så det er lige godt og vel det. Det er nogle meget chill dage. Jeg synes egentlig, de går meget hurtigt, men det er også fordi, vi hygger os fucking meget i klassen. Det synes jeg i hvert fald. Det håber jeg også, andre de gør. Jeg føler, vi har en god klasse. Og så i morgen så har jeg marketing hele dagen. That's great. Vi har nogle rigtig gode lærere, som jeg er glad for. Vi har selvfølgelig ikke mødt dem alle sammen endnu. Det tror jeg i hvert fald ikke, vi har. Men so far so good. Jeg har fået en mega spændende pakke hjem, som jeg lige tænkte at åbne mere. Det er nemlig fordi, min mor hun havde et par ekstra AirPods Pro generation 2. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer alt det der. Jeg tror, det er det, de hedder. Og hun har så mistet den ene. Og hun sagde, at jeg kunne bare få dem, og så selv bestille den, der mangler. Så det har jeg gjort. Så tænkte jeg lige at fortælle jer, som mangler en AirPod eller lignende. Gå ind på Apple Service. Jeg tror, det er Apple-siden. Den kan så se, hvilke Apple Bluetooth-produkter du har været connected til. Og så kunne den så se, ved jeg, hvordan at jeg manglede den venstre heri. Så det var lige præcis fordi, at selvom at det er en AirPods Pro generation 2, så hedder de jo alt muligt forskelligt. Så den vidste lige præcis, at det var den her. Så tænkte jeg, var det mest safe at gøre, bare bestille den direkte fra Apple. Det er altså fået at vide, hvis man går ned i HUMAC, så bestiller de dem jo så selvfølgelig også præcis samme sted fra. Så det her, det kan du også bare gøre hjemmefra. Skal jeg have noget åbent med? Så jeg har altså bestilt en AirPod. Fucking random. Og jeg seriøst, lad være at gå ned i jeres Apple-forhandler, hvis det er, at I bruger tid på det. Bare gå direkte ind på Apples hjemmeside og bestil det. Det kom til døren ved mig. Det er fandme forsejlet godt alt det her. Det skal være mig, der ikke lige forstår den. Ej, kom over. Sådan der. Oh, there she is. Oh, there she is. Oh, she's so cute and lovely. Oh, she's so cute and lovely. Okay. Ej, og så er guiden herinde. En af mine studiekammerater, han fortalte mig, han arbejder også på HUMAC. Han fortalte mig faktisk, at for at connect dem, så skal man sætte dem begge to i og sætte dem til ladning. Ja, så skal man trykke på knappen. For ellers så ved den jo ligesom selvfølgelig ikke, at det er den her, den skal passe til. Så that I will do. Jeg skal lige finde min lader, den er derhen. Alright, de er til ladning. Men det tænkte jeg bare lige at fortælle, fordi jeg vidste ikke før, at jeg skulle til at undersøge, hvordan alt det fungerede. Jeg havde tænkt mig at bruge en time på at gå ned i HUMAC, men det er overhovedet ikke nødvendigt. Og jeg tror, de kostede, hvad kostede de? 800 kroner eller sådan noget. 900 med fragt måske. Lige knap 900. Nu skal jeg have noget at spise. Kæft, jeg er sulten. Jeg har også nogle check-ins i dag, fordi der var nogen, der sendte for sent i går. Så det skal jeg også have gjort. Men first
food. Og skal en kop kaffe. Oh my god, jeg skal en kop kaffe. Alright, we got ready for the gym. Jeg skal først ned og træne her om en times tid. Jeg har vildt lige spist, men jeg tager der ned lidt før, fordi jeg har noget content, jeg skal filme til Backstage Instagram. Hvis I følger den, så ved jeg, at det nogle gange laver content dertil. Så det skal jeg lige have gjort. Og så bagefter, så skal jeg træne. Let's see how it goes. Hello loves, det er nu nighttime. Og jeg er mega træt. Jeg har ikke filmet så meget i dag, men jeg tror bare, at citronen er blevet presset lige en tand for meget her de sidste par dage. Jeg er stadig lige ved at lære, hvordan jeg lige balancerer this life bedst. Fordi man vil jo altid gerne nå det hele. Spoiler, det kan man ikke. Og jeg ved godt sådan, når man studerer på en videregående uddannelse, så er det meget sådan, lave herre over sin egen tid, ikke? Og det er selvfølgelig rigtigt nok. Men man gider bare heller ikke være bagud. Jeg har ikke følt mig bagud endnu, men det er fordi jeg selvfølgelig har en HHX, så der er meget, der går igen på den her uddannelse til dem, der ikke har haft afsætning og sådan noget endnu. Og sådan, nu har jeg lige en time, inden jeg skal sove. Og jeg vil helt ærligt bare gerne ligge i min seng og sådan lige, så jeg lige kan wind down and then fall asleep. Jeg har lige samlet alle mine aftensups lige her. Vi har The Sleep Stack, Magnesium og Deep Sleep 3 af hver. D3 K2, en af dem. Multivitamin, 3 gange Omega 3. Det er jo selvfølgelig sådan, jeg tager alle mine supplements om aftenen. Jeg har noget pre-bed, og sådan, jeg har ikke noget, der ikke må tages om morgenen. Og jeg gider ikke til at tage det 2 gange om dagen, så det var om aftenen. Perfekt. Jeg tænker at hoppe i seng nu, og så snakkes vi ved i morgen. I morgen er en spændende dag, fordi jeg har første dag på et sprogkursus. Det har jeg ikke snakket om, det er sådan et what the fuck. Jeg starter på sådan et kinesisk sprogkursus. Det er sådan et apropos, og det er noget, jeg gerne lige vil prioritere i den periode. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det var faktisk overhovedet. Jeg ved ikke, om det er 3 eller 6 måneder. Men hver onsdag aften, der skal jeg have et par timers kinesisk for begyndere. Det er noget, skolen tilbyder, jeg kommer til at tage det online. Men når man så har færdiggjort det, så er det en billet til, at man kan komme på sommercamp i Shanghai. Og det er en kæmpe drøm for mig, og at man kan få lov til at gøre det gennem skolen, og i øvrigt søge legater dertil, så turen den kommer til at blive dækket eller markant billigere. Det er bare noget, jeg rigtig gerne vil, og så vil jeg gerne ofre sådan den tid, det tager, så skal jeg bare finde noget andet, jeg lige må tage i. Det skal jeg finde ud af, hvad det skal være. To be honest, hvis det ender med at blive for meget, så stopper jeg selvfølgelig bare. Jeg lover ikke jer noget, jeg lover ikke mig noget. Nu tager jeg det en onsdag ad gangen, og så ser vi, hvad der sker. Men herfra, så vil jeg bare sige godnat, og vi ses i morgen. Jeg kommer fra Odense, så den her tatovering her. Good morning, loves. I'm on my way to the station. Det er onsdag i dag, but you guys know that. Jeg er i fin tid, men jeg skal ikke hjælpe for meget, fordi så misser jeg toget. Ses i toget. Hello, loves. Vi har fået tidligere fredag, så klokken er kun 13:25, så det er mega luksus, så jeg kommer hjem næsten en time før planlagt. Det er... Jeg kommer til at være hjemme på et tid. Det var egentlig bare det, jeg prøvede at sige. Jeg har haft marketing hele dagen i dag. Det var great. Vi var kun sådan halvdelen af klassen. Jeg ved ikke, hvor fanden resten var henne, men jeg synes, det var en mega god at lære i dag. Sådan føler jeg faktisk virkelig tit, at jeg går fra skolen. Det er virkelig dejligt. Det er virkelig dejligt. Jeg ved ikke, hvad jeg har lige her. Jeg har lige lavet free. Vi har havregrød, 10 glasur med chocolate cake whey, hindbær, mørk chokolade, and that's that. Jeg plejede ikke at kunne lide proteinglasur, før at jeg begyndte at bruge dem fra MM Sports. Og jeg kunne faktisk heller ikke lide proteinglasur, før at MM Sports de ligesom relaunchede deres chocolate cake whey. Men nu kan jeg, og jeg kan lide dem alle sammen som proteinglasur. Det smager fucking godt. Der er lidt kanel i havregryn, det er derfor, at I kan se, at det ser sådan lidt funky ud. Det vil jeg spise, og så vil jeg skynde mig ind og træne. Jeg har også lige gået med Lulu. Let's eat, let's train, og så skal jeg hjem og fucking talk Chinese. Hello, loves. We made it back home from fitness. Jeg havde en lille bentræning. Jeg har også lidt travlt lige nu. Jeg er lige ved at finde nogle snacks frem. Tænker, noget at drikke, skal også have noget vand. Snacktomater, min nyeste obsession. Skal vi også have nogle gulerødder, et eller andet. Ja, det kan være, at vi skal have skrællet nogle gulerødder. Okay, who am I kidding? Skålet nogle gulerødder. Og så bliver jeg klar til Chinese Language Course Beginner Level 1. det starter her om 5 minutter, så jeg skal skynde mig og sætte mig klar til det. Jeg havde faktisk en banger-træning, og jeg fik lavet noget content også, så det var great. Jeg skal bare lige sætte det til godkendelse først. Så er jeg ellers klar. Jeg synes faktisk, jeg har haft en presset dag i dag, men jeg har det langt bedre, end jeg havde i går. Fordi i går, der ville jeg selv mene, at jeg havde en mindre presset dag, end jeg havde i dag. Og der var jeg helt færdig. Så det er bare rigtig, rigtig fint. Jeg får lige gjort alting klar, og så er jeg bare mega spændt på at høre sådan, hvad det her det kommer til at gå ud på. Ej, jeg er så spændt. Du er fucking klar til at lære kinesisk. Yes, thank you. Og timen er startet, men min stol, den fucking knækkede under mig. I would say it's their loss. They don't show themselves up. Den faldt bare sammen. Min stol faldt bare sammen. First, I will introduce the teaching materials we are using. For this book, HSK1, the workbook, and the HSK1, the standard book. We will finish the 15th because I'm on maternity leave the 14th of November. And the test is on, so the tempo will be, probably will have a different mind.
The second part, so it's easier to remember. Initials, if you look at that chart, you will eventually know all of them. You don't have to remember them, but when you are reading down and up, my students told me. Alright, jeg tror ikke lige helt, at jeg nåede at sige det ordentligt før. Vi har lige pause. Jeg skulle lige sikre mig, at jeg havde mutet mig selv. Vi har lige pause på et kvarter. Og jeg ved ikke, om jeg fik forklaret det ordentligt før, men stolen, den flækkede under mig, mens jeg sad på den. I ved godt, jeg har været lidt sur på The Company, som jeg købte de her stoler af, når Dina Home. Do not recommend at all. Fucking lortepis. Så nu har jeg 2 stole. Jeg fik en, der manglede en del, så jeg ikke kunne samle den. Fik aldrig delen tilbage. Nu er der en del, der er flækket under mig. Så nu er der kun 2 stole tilbage, så jeg tror, det er safe to say, at det betyder, at jeg bestiller nogle nye. Det var ikke så godt. Det var godt, at jeg hverken havde kamera eller mikrofon til, da det var, det skete. Oh my god. Nå, men det vi har fokus på i dag, det er ligesom at lære at udtale bogstaverne, og så udtale de forskellige lyde, fordi der er sådan, I ser her. For eksempel, hvis man tager M-A, jeg holder for, så kan det, alt afhængig af hvad der er ovenpå, det her det er en streg, der skal gå lige over. Så der udtaler man det sådan lige, og så her så sådan op, her ned, og så her sådan en, ja, men og så betyder det så forskellige ting. Kurset det foregår på engelsk, det havde jeg overhovedet ikke lige tænkt over, men det gør mig en led, fordi jeg har det super fint med engelsk, og jeg synes faktisk tit, at man lærer bedre gennem engelsk. Sådan havde jeg det i hvert fald, dengang jeg skulle lære spansk. Der følte jeg, at hvis jeg først oversatte det til engelsk, og så oversatte det til spansk, så gav det meget mere mening. Og hvis jeg også gjorde det sådan på vej tilbage, jeg ved ikke hvorfor, det synes jeg bare giver sygt god mening. Fuck, jeg fryser, der er sygt koldt herinde. Ja, vi skal tilbage her om 1 minut, so that I will do. Alright friends, jeg har fået flettet mit hår, lavet min skincare, og nu skal jeg altså lige have en lille aftensnack, se noget Sex and the City, og så skal jeg i seng. Jeg er så træt. Jeg vil bare gerne lige ligge og wind down, og så sådan virkelig komme i sleeping mode. Så det er det, jeg tænker mig at gøre. Og så tænker jeg, at 3 dage var vist rigelig hjælp fra min side af. Så herfra der vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I nåede hele vejen her, så gå ned og skrive godnat. Og så snakkes vi bare ved i min næste video. Bye.